til København, inde på det indre Nørrebro, for at finde ud af, hvor man kan få en økologisk frokost. Og det har vi fundet her ved Økofin, Nørrebrogade 32. Jeg skulle ind og kigge på det. Økocaféen har eksisteret i snart 2 år. Førhen lå her en persisk restaurant. Nu er vi inde på Økocaféen og har virket rigtig hyggeligt, så nu vil jeg godt bestille mig en portion hurtigdeller. Økocaféen er en del af den økologiske produktionsskole og bliver derfor drevet af eleverne fra cafélinjen. Menuen sættes sammen af linjens elever og lærere, hvor alle drikke og råvarer er friske og økologiske. Velbekomme. Det er så dejligt. Ødebøder. Jeg er færdig med min måltid her på Økofin, og det var en kulinarisk oplevelse. Jeg vil give måltidet 5 ud af 5 stjerner.